Sådan. Der er en til. Kom igen. Jeg er suicide. Han nakkede mig engang. Det der, det fik jeg på record. Det er great pop. Det er great pop. Fuck, det var nice det der. Han fik desværre ikke med kill. Må jeg ikke lave et movie ud af det? Så er det godt. Jeg vil lave en movie med det. Jeg blev ikke engang nakket af ham. Noget midt. Ja. De er fucking B! De er fucking B! Jeg tager det også igen. Wow, de er dårs, tror jeg. Dårs? Hele shitet er dårs. De er dårs. Alle sammen er dårs, sgu. De er dårs. Dårs. Nu må du endelig ikke misbruge den af ved der. Det har jeg hørt før. Hvordan fuck kan man abuse en AVP, mand? Abuse? Det er misbrug. Abuse, det er også misbrug. Det er bare kogesprog. Hold kæft, kort er smukket 100%. Kort. Han er... Sådan der. Holy shit, I got a fucking kill. Holy shit, I got a fucking kill. Knock den fucking nigger, man.